tidligere fiskerleje med smalle gader og en beskyttet naturhavn, hvor bådene kunne ligge for svej. Størsteparten af byens huse blev bygget i 1870-1920. Fiskersamfundet var præget af hårdt arbejde, slid og nøjsomhed, og husene var små og tætliggende. Netop den tætte bebyggelse med smalle gyder og stræder skaber i dag Torøhusets idylliske bymiljø. I byens hovedgade, Jakobgades vej, boede komponisten fra 1943 til sin død i 1963. Jakobgade er især verdensberømt for kompositionen Tango Jalousie. Cirka 60 hektar stor halvø kendt for sin smukke, uberørte natur. Der er kun adgang til fods. Torø har været privatejet i mange år, blandt andet af den lokale Plum-familie. I dag ejer Københavns Lærerforening øen, der ud over foreningens tre kolonihuse er ubeboet. Der er offentlig adgang til strandene rundt om øen, men man bedes vise hensyn og benytte stisystemet på øen.